DLG er jo sådan set det samme i dag, som det udsprang fra at være. Vi er et redskab for landmanden til at øge landmandens indtjening. Og det er sådan helt basalt set skåret ind til benet, det DLG er sat i verden for. Vi skal så også kan matche de store internationale selskaber, der opererer over hele verden. Og vi skal have den samme konkurrencekraft, som de har. Så det stiller også krav til, at ja, vi skal vidensudvikle virksomheden, men vi skal også blive økonomisk stærkere. Jamen, det har jo været en voldsom udvikling i min tid. Mod færre, mod større, mod mere specialiseret brug. DLG blev dannet af de lokalforeninger, der har svært ved at klare sig selv. Og de store, de rige, de stærke, de klarer sig selv. De skulle ikke være med i den der paraply. Ideen var jo selvfølgelig at forsyne ejerne, altså dem, der var medlem af DLG. Men vi så også en mulighed i, at vi kunne være med til at påvirke strukturudviklingen. Der først i 90'erne, der var der cirka eller over 600 grovvejanlæg i Danmark, og det var en voldsom omkostning for erhvervet. Med de omkostninger og de tilpasninger, vi har været igennem, der er der slet ikke tvivl om, at vi har sparet landbrugserhvervet for rigtig mange penge gennem årene. Jamen, der skal frem for alt innovation og udvikling til. For hvis ikke vi evner hele tiden at være foran og have de bedste produkter, så står vi også ikke i det internationale marked, det globale marked. For det er jo det fødevaremarked, der er nu. Det er blevet globalt. I Tyskland og Frankrig og Polen skal vi bidrage med nøjagtigt det samme, som vi gør over for den danske landmand. Vi skal give landmanden mere værdi. Vi skal give ham en god oplevelse af, at vi vil ham. At vi tænker de tanker, han tænker. At vi er en medspiller, og at vi leverer en vare, der bringer ham mere indtjening. Vi kan blive bedre på alle parametre, og det er jo en udvikling, vi er igennem hele tiden. Vi skal levere bedre kvalitet, landmænd skal have et højere udbytte, vi skal være bedre på logistik, og vi skal frem for alt være meget, meget, meget bedre til at arbejde på tværs af organisationen. Redskabet er forretningen DLG, og målet det er højere indtjening for landmænd. Så det er sådan i korte træk, det var, og det for mig at se, er det stadigvæk det.